Jeg går i øjeblikket på den militærskole. Min overordnede nu har anbefalet mig at færdiggøre min officersuddannelse ved kavaleriet. Dragonerne, det er det fineste regiment i hæren. Så kan jeg rette op på familien til jer. En invitation fra borgen for Nøvenskjold. De er heldige her til Grundlandland. Vi er kun få før dem, der er blevet inviteret til slottet. Min datter, Edith, løgnet Appelgaard. Får ikke Edith gør mig den ære at danse den næste dans? Barnet har været igennem, hvis de vidste, hvor glad hun blev, da deres blomster kom. Hun lå. Hun lå. Når folk ser mig på krykkerne, så glemmer de at trække vejret. Den stakkels pige, tænker de. Men ikke nogen stakkel. Giv mig en cigaret. Det er vel forhåbentlig ikke den lamme datter eller hans penge derude af. Nej, hvad regner du mig for? Selvfølgelig er det den unge, smukke Niese. Ikke Anton? Kun hvis man er i stand til at sætte sig ud over sig selv og sine egne behov, man i sandhed er i stand til at hjælpe et andet menneske. Deres fremtid ligger i kavaleriet som løjtnant, ikke med et eller andet forkrøblet kvindemenneske. Det har jo selv fortalt mig, at den behandling, hun får, ikke virker, men det er med til at give hende lidt håb. Det er forbundet med en meget, meget stor risiko, det øjeblik, de vælger at fortælle sandheden for hende. Usædvanligt godt menneske er løjtnant. Hun har sin kærlighed til mig. Hun bliver nu kun rask. For min skyld. Det er jo absurd. Hun har åbnet sit hjerte for dem. Og nu skammer hun sig. Fordi vi ikke er en.